du og jeg og Mik, ja. Vi mødte hinanden, ikke? Jo. Og det havde noget med håndbold at gøre. Og søm, for der mødte vi hinanden til en, til en fest. Ja, men jeg drak hvidvin. Nå ja, det kan godt være, du drak hvidvin. Det kan jeg altså ikke huske. Nej. Der kunne hvidvin. Altså, jeg husker, som om hun stod med en jægermeister. Ja, ikke? Det var da ikke. Ja, okay. Jægermeister. Jamen, det er også en god kold. Det er også underordnet. Men vi mødte i hvert fald hinanden til en social samkomst. Ja. Mørket var ved at falde på. Og alle til festen, eller i hvert fald vi tre, mødtes omkring sådan en... Nej, der er hvidvin, hvor er det godt. Det er dejligt. Vi mødtes omkring sådan en stor træblok her, hvor at der blev slået søm i. Ja. Og det er jo sådan en gammel, dejlig ungdomsdisciplin, det her med at hygge sig om en træstub, mens man hælder shots og bajer i kæften. Ja. Og jeg synes egentlig bare, vi skal prøve at genopføre den her aften, for der skete nogle særlige ting. Altså, du siger, det er sådan nogle hamperpløkker, der er kommet i den her. Jeg prøvede at ramme nogenlunde det søm, vi arbejdede med den aften. Ja. Det er din, den der, for den er skæv. Mik, vil du fortælle, hvad der skete den aften? Jamen altså, nu peger på det skæve søm, altså fordi det... Det er en del af historien. Ja, altså Johanne er jo meget... Det er meget, faktisk Johanne, der skal have det skæve søm. Ja. Nej, jeg vil ikke have det skæve søm. Jamen, du havde det skæve søm sidste gang. Det der sker, det er jo, at Johanne går meget op i det her og vil gerne vinde. Mm. Og vi kan faktisk godt slå, mens vi gør det. Ja, jeg starter det kan med. Vi. Og så får hun... det var skæv. Og så bliver hendes søm helt skæv, og så vil hun så rette det op. Ej! Ja, og hvad sker der så, Mik? Så sker der, da hun skal rette det op, så... Men man kan godt sige, at du ikke er ikke så praktisk. Du er ikke så praktisk på gælden, vel? Nej, altså det er ikke min sådan stærkeste. Altså normalt så ville man jo gøre sådan her, når man skulle rette det, eller trække det lidt tilbage. Men Johanne, det var sådan noget underligt noget med sådan her. Ja, og hvad er det så, der sker? Og, ja, så smutter den, og så knalder hun op i hovedet på sig selv. Ja. Det er rigtigt. Og, ja, det var og får sådan en meget, meget, meget hævet overlæbe. Op der, ikke? Det var det underlæben og det bløde og rang rundt og snakke om imperialisme og kapitalisme det ved vi ikke. Altså, Johan, du har jo selv fortalt mig, at når du er til fest og sådan noget, så gider du faktisk ikke snakke om politik, vel? Så vil du hellere bare hygge dig. Du poster. Mik, hvad i alverden er det, du laver? Jamen, det er da... Jeg har nok ramt en knæst. Ja. Stor knæst. Ja, jeg påstår, altså det siger du, det der med, at du aldrig taler... Okay, nu går der helt søm i det, men du er konkurrencemenneske, kan jeg godt mærke. Men... Ja, altså det går ikke. Nå, skal jeg rette det lidt op for dig? For det kommer til skade. Jeg går lige lidt væk, så. Men undskyld, jeg synes jo, Mik har lidt mere brug for det. Det kan du sige. Det kan du sige. Nå, men i hvert fald, så behævder du det der med, at du ikke taler politik, når du er til sociale samkomster. Ikke så meget i hvert fald. Nå. Men det ved jeg godt, du påstår, jeg gjorde. Jamen, jeg påstår jo også, at du var lidt halvfuld. Og at du stod der med den der læbe der, eller underlæben, så stod der og begyndte at tale om imperialisme, som du også siger, og kommunisme og alt muligt. Jeg kan bare huske, at jeg blev simpelthen så træt, jeg gik i seng. Nej, det passer ikke. Der var andre årsager til, at du gik i seng kl. 11. Hvad var det for nogen? Hvad? Nå, okay, prøv. Det fører ikke mig ind, det der. Det er også pisse dårligt fjernsyn at sidde og følge med i lørdag morgen. Ja. Hvem der vundet med? Men Mik, du tabte i hvert fald. Og jeg vil sige, at man skal jo ikke skamme sig over at være så engageret konkurrencedeltager, at man slår sig selv i hovedet med en hammer. Men det var det stadigvæk ynkeligt. Ja, det var ynkeligt. Det var faktisk også bare det, jeg ville frem til.